hedder Christian, og i dag skal vi se på noget græskultur. Følg mig. Grækenland er kendt for dets mange forskellige filosofer og antikke ruiner. Og nu vil vi så se en af de dejlige ruiner. Jeg har ingen penge. Dette er et tempel bygget af athenerne til ære for krigsgudinden Athena. I dag tiltrækker denne tempel mange turister. Som I kan se, er Athen blevet meget stor. Så som man nok kunne forvente, vil der gå meget, meget lang tid, før at de ville komme i stor krise. Nej, de er faktisk krisige i dag. Nå. Vi ses næste gang, hvor jeg er i Egypten, og hvor jeg også ser, hvor mange fælder der er i en pyramide. Ses. This is the end. Beautiful friend. Som I kan se her, er det vores to dejlige elskede lærere, Katrine og Tanja. Nu vil vi gå ind og se og snakke med dem. Halløj. Halløj. Tror I, at der er chance for, at økonomien i Grækenland kommer til at være en stor succes? Kommer til at være en stor succes? I fremtiden? Der går nok mange år, før det bliver en stor succes. Er der håb for Grækenland endnu? Ja, det er der. Hvad synes I om pølsebrødshandlere i Egypten? Nå, det var alt. Vi ses næste gang. Nej. Det er ikke her. Ja, det. Jeg filmer tre igen. Og så dig.